Clustering er et centralt begreb inden for det, der hedder data mining. I den her video vil vi kort kigge på K-means algoritmen for at gruppere data. Det er en metode, som også findes i Cypher-biblioteket, men i den her video vil vi kigge på det fra bunden af og give en føling af, hvad er mulighederne og hvad er begrænsningerne ved sådan nogle her metoder. Så vi kigger på et simpelt problem i to dimensioner. Så her har vi todimensionelt rum, vi har nogle datapunkter. Så vi har en masse datapunkter. Hver punkt er kasseret med en x-værdi og en y-værdi. Det kan vi plotte. Når man kigger på det her på større dimensioner, der kan antal dimensioner hurtigt være 100.000. Så er det her ikke så nemt et problem. Vi kigger bare på det tilfælde, hvor vi faktisk kan visualisere det i planen. Så vi har en masse punkter, vi vil gerne gruppere dem. Det første vi observerer, det er, der findes en gruppe heroppe, som den adskillelse fra de andre, den ligger langt væk fra alle de andre. Så det må være en gruppe, et kluster for sig. Hvis vi skulle finde flere clusters, så ligger der en gruppe herover, så det kunne være et andet kluster. Og de resterende, ja, de ligger mere spredt, men det kunne være, at de udgiver et tredje kluster. Om det så er tre, fire eller mange, det er et godt spørgsmål. Men i det her eksempel, der vil jeg gerne give en masse røde punkter, identificere de her grupper. Så vi har nogle punkter, og vi vil gerne sige, her findes der et vist antal grupper. Ved k-means, der ved vi i forvejen, at vi skal finde tre grupper. Det kunne nok være, at nogen har sagt, find fire grupper her. Så vi havde nok lavet en anden opdeling, hvor man havde taget den store hernede og delt op i to mindre. Men for k-means, der får man at vide, hvor mange grupper man skal identificere. Så i det her eksempel var det tre oplagte grupper. K-means finder næsten de her grupper. Så i k-means, ja, det er bare et ganske almindeligt optimeringsproblem. Vi ønsker at finde et eller andet. Vi vil nemlig finde tre punkter. Så det er de tre sorte punkter, 1, 2, 3, og så vil vi gerne finde tre sorte punkter, således at summen af afstanden kvadreret til den nærmeste sorte punkt er mindst muligt. Så vi observerer, at de her orange punkter, ja, de ligger faktisk tættere på det sorte punkt end dem hernede, så derfor er de orange. Så punkter bliver klassificeret ud fra, hvorfor et sort punkt ligger tættest på. Så mere formelt, så er opgaven, vi har en parameter k, vi har en masse inputpunkter. Find k punkter, k sorte punkter, så i det her tilfælde er k3, så vi betegner centroider. Så det er centret for hver af de her clusters. Vi beregner så det, der hedder distortion, for vridning af datapunkterne, ved at tage hvert eneste punkt og tilknytte det til nærmeste centroide punkt. Så derfor er alle de her punkter orange, de her blå, fordi de tættes på det sorte punkt, og lader dem op grønne, fordi de tættes på det her. Så givet k punkter, som vi valgte ud og siger, det må være centroide punkterne, kan vi nu tildele punkterne i de her clusters, som centroiderne giver anledning til, og så beregner vi det her mål for, hvor godt er den her clustering. Så vi siger, at vi kigger på alle punkter P og finder afstanden til centroiderne, den cluster, vi har tildelt dem. Så det er summen over alle clusters, hvor vi summer over alle punkter i den her cluster. Hvad er afstanden mellem punktet og centroiden? Det vigtige er, at vi tager det kvadreret, for det er faktisk nemt at arbejde med. Målet er så, okay, vi har parameteren k, vi har en masse punkter. Find de k-centroider, som minimerer den her funktion. Da det her punkt er i planen, så vil det sige, at vi skal finde et x og y-koordinat for hver de her punkter. Så det er et optimeringsproblem i 2k-parameter, vi skal minimere. Når k bliver stor, dimensioner af de her problemer bliver store, hvor det ikke bare er i planen, men i høj dimension, jamen så begynder det her at være svært at løse. Og man begynder også at skulle bruge heuristikker, som ikke nødvendigvis finder det rigtige svar.
K-means er et eksempel på det. Udgangspunktet er dog, at hvis vi kun skal finde et center, så er det her problem nemt. Så består ikke i at finde en clustering, fordi vi alle sammen tilhører den samme cluster, men det er nemt at finde centroide punktet. Så for K lige med 1, hvad går det ud på? Ja, vi skal kun finde et punkt, nemlig centroide punktet C, således at afstanden med for alle punkterne hen til C, igen kvadreret, er mindst muligt. Det kan man så vise, at det C, som minimerer det udtryk, det er faktisk bare gennemsnittet af alle punkterne. Specielt er det bare gennemsnittet af x-værdierne, det vil være x-værdierne på C. Tag gennemsnittet af alle y-værdierne på punkterne, det vil være y-værdien på C. Så for et kloster er det bare punkt i midten. I en af opgaverne skal I vise, at det her er faktisk tilfældet. Men det er meget simpelt, det er, okay, punkt har en x-værdi, kig på den afledte af det her udtryk, det bliver et pænt udtryk. Find nulpunkten for den afledte. Det vil være x-værdien. Så det her problem, det er nemlig en dimension, og det er det, man så udnytter. Det er, hvis jeg kender, hvilke punkter ligger i kloster, så kan jeg nemt finde centroiden ved bare at tage gennemsnittet over x-værdierne og y-værdierne. Den algoritme, som ofte er brugt til det her problem, det er den, der hedder Lloyds metode. Og vi er ved at løse et optimeringsproblem, og det interessante er, at hvis man kigger på koden, så er der overhovedet ikke nogen referencer til det problem, faktisk ved at løse. Så for at løse det her problem, optimeringsproblem, så vi skal finde k, punkter, der er defineret meget matematisk. Vi starter med at vælge k, fuldstændig tilfældige punkter. Vælg k, tilfældige punkter. Det er der, vi starter. Og så gentager vi følgende to skridt, så længe ting ændrer sig. Og det er så forsøgt at visualisere her. Vi vælger tre punkter, det er de firkantede. Det er der, hvor vi starter. Så finder vi ud af, okay, ud fra de punkter, vi har, beregn nogle clusters, som er, hver punkt bliver tilknyttet til nærmeste punkt. Så alle de punkter, der ligger herop, ja, hvad for et punkt, der ligger tættest på, det gør et af de her to. Det gælder for alle dem her, så de grønne og orange, de kommer til at spille lidt den samme rolle her. Men dem herovre, de vil så nok blive tilknyttet det punkt. Hvorimod dem hernede, de bliver tilknyttet det her punkt. Alle dem herovre, ja, de vil så blive tilknyttet de her to punkter. Så de tre firkantede punkter, de giver anledning til en opdeling. Det er ikke det farver, der afspiller her. Farven her, det er den endelige opdeling. Men vi får en opdeling. Okay, så nu har vi defineret alle de punkter, der ligger tættest på, for eksempel. Det der punkt, det er nogen, der ligger deroppe af. Der beregner vi centroiden for de punkter, og der viser sig, okay, det her punkt, der er der bare en masse, der tættest på mig, men hvis jeg skal være centroiden for dem, så skal jeg bevæge mig et sted hen, så skal jeg bevæge mig derop. Tilsvarende, dem, der var tættest på mig, hvis jeg skal være centroiden for dem, skal jeg bevæge mig derhen. Dem, jeg skulle være centroiden for, der skulle jeg bevæge mig derhen. Okay, så jeg har flyttet mig. Okay, centroiden ændrer sig. Okay, beregn nye clusters. Da den her flytter sig herop, så er det nu alle de her punkter, som garanteret til at være tættest på den her. Den der til venstre for det der, så alle dem herovre vil nu være tættere på den her. Så i næste skridt, så begynder man at bevæge den anden vej, og så i hver skridt, så begynder man at konvergere mod et eller andet position. Det man kan vise, det er, okay, i hver skridt, der vil det totale cost, den totale distortion, den vil blive mindre. Så det her er en algoritme, som vil flytte de k-centroider rundt, men hver skridt vil gøre dem distortion mindre. At der overhovedet konvergerer mod det rigtige, det er ikke klart. Men det er Lloyds metode. Det står to skridt. Tag nogle tilfældige startpositioner. Okay, hvem lægger tættest på mig? Når jeg har fundet dem, der lægger tættest på mig, okay, flyt mig derhen, så er jeg en god centroid til dem. I det her tilfælde, der flyttede det her punkt, så derop,
så det bevæger væk fra punkter hernede. Så før var nogle punkter, der var tættest på mig. Hvis jeg bevæger mig derop, så er det punkter, der springer fra at være tættest på mig til at være tættest på nogle andre. Hvorfor nogle andre så skal til at bevæge sig. Så det er sådan en proces, hvor punkterne bevæger sig rundt, og så her har vi vist igen. At det her ikke altid giver den rigtige løsning, det viser den her slide. Det er, okay, vi har en masse inputpunkter. Så heroppe har vi valgt 300 inputpunkter. De er grupperet en gruppe her, en gruppe der, en gruppe der. Så de har som udgangspunkt faktisk tre naturlige grupperinger. Afhængig af, hvor man så starter hen, så vil Lloyds algoritme så måske kun identificere den her kloster. Så vi der startede den ene centrum, den bevæger sig dernede. De to andre, de lå så tæt heroppe, og de vil så ikke bevæge sig væk. Så det her blev faktisk en løsning, som Lloyds algoritme konvergerer på, og den vil ikke flytte sig mere. Det er en løsning, der har en distortion på 122, som er langt fra det rigtige svar. Et andet tilfældigt valg, ja, bliver vores stadigvæk ikke meget bedre. Her, tredje tilfældigt valg. De to centrifuger startede godt nok herover, men den bevægede sig herover, således at vi faktisk fik det rigtige svar. Og der kan man så sige, at distortion den er faktisk kun 23 i forhold til de andre løsninger, vi fandt, det var 122. Så der var vi heldige, at vi startede og kunne gå et sted hen, hvor vi fandt en god løsning. Her starter vi et helt andet sted. Vi starter alle tre herover, men de bevæger sig stadigvæk det rigtige sted hen. Vi får stadigvæk en lav distortion i den endelige løsning. Så vi kan starte mange forskellige steder og få en rigtig løsning, men nogle gange så får vi altså en forkert løsning. Så i det her tilfælde er det tre løsninger, som er helt ved siden af det. Eller det er ikke løsninger, det er de lokale minimum, Lloyds algoritme finder. Så min pointe er her, Lloyds algoritme er meget simpel, det er en heuristik, som gør et eller andet, som nogle gange bevæger sig det rigtige sted hen, men nogle gange fejler den drastisk. Så vær påpasselig på at tro på clustering-resultaterne, hvis den heuristik, man bruger. Desværre er det ofte det, man er nødt til at bruge, da man kan bevise, at ting ikke kan løses optimalt inden for overskuelig tid. Så hvis man kører det, hvordan kan man så sikre sig, at man har fundet en god løsning, og ikke bare havnet i et af de dårlige løsninger? Ja, prøv igen, indtil man finder en god løsning. Eller indtil man sagt, nu har jeg prøvet 100 gange, det her er den bedste løsning, jeg fandt. Så har man lidt mere tillid til, at okay, det er nok en ok løsning, man står med. Hvordan de her animationer er beregnet, det vil jeg så vise på de næste to slides. Først vil jeg lige sige, okay, hvordan beregner vi faktisk de her tilfældige punkter? Så hvis man er interesseret i at vide, hvordan er de her punkter beregnet, ja, de et eller andet indikeres her, de centreret rundt om. Det er for det, at punkter er defineret ud fra givet et punkt x og en y og en radius, så det er en stor cirkel. Plot nogle punkter inde for den her cirkel ved at sige, okay, vælg et tilfældig vinkel ud fra centrum, vælg en tilfældig afstand, kvadrerer den, på gang med radiusen, så vælg på random, det er et tal med 0 og 1, kvadrerer den, det vil gøre, at tal vil have større sandsynlighed, at ligge tæt på 0, gang med radiusen, så derfor ting vil gruppere sig rundt omkring centrum, og så plotter vi bare, eller returnerer x plus r gang den her cosinusvinkel, og y plus r gang sinusvinkel. Det var, at man genererer et punkt, random points. Det er så yield, det er en generator, som bare genererer mig n punkter. Men det var den måde, punkterne i det her eksempel var genereret, simpelthen givet tre cirkler, genererer nogle punkter her, genererer nogle punkter her, genererer nogle punkter her. Så det rigtige svar, det skulle gerne være, det er tre naturlige kloster. Hvordan kører algoritmen så, Lloyds algoritme? Ja, her er det så en implementation af den. Vi bruger NumPy for at kunne finde argmin og tage gennemsnittet nogle punkter. Så vi vil gerne kunne visualisere de her ting bagefter, at vi starter nogle steder og bevæger sig her, den er startet der og bevæger sig derover, den er startet her og bevæger sig derop. Så for at kunne lave animationen, måske ikke en animation, men en visualisering,
så skal vi huske alle de her punkter, hvor vi har været, og det er det, jeg bruger i den her vektor. Centroids, det er husk historikken over alle centroiderne, hvor de har været. Så i starten starter vi bare k tilfældige steder, så vi starter i k tilfældige inputpunkter, så vi har en masse inputpunkter, tager k tilfældigt ud af dem. Vi bruger sample for random til at give os de her k tilfældige punkter. Det var startcentroider. Og så gentager uendelig mange gange, indtil at vi kommer til et break, der siger, at nu gider vi ikke mere, for det er, at centroiderne ikke har ændret sig. Så hvad gør vi? Vi starter med at sige, okay, der ligger ingenting i de her k-clusters, jeg har k-centroider. Nu løber vi alle punkterne igennem, og for hvert punkt finder jeg ud af, hvilket centroide lægger tættest på, så for alle se i centroiderne beregne afstand, så afstanden er bare funktion defineret til at beregne den her afstand. I anden faktisk, hvor vi kan tage kvadratroden, det er lidt mere normalt stabil, men beregne afstanden i anden. Det gør vi for alle centroider. Ark min, så finder ud af, okay, hvilken indeks i den her vektor er det mindste, så hvad for en centroide lægger jeg tættest på. Den cluster, der smider vi det her punkt bagerst ind. Så når vi er færdige med den her forløkke, så vil clusters være en vektor af lister. Hver liste vil være alle de punkter, der tættes på det her centroide. Man kan faktisk komme i den situation, at nogle af de her lister vil være tomme. Og det er det, der håndteres hernede, at hvis det er en cluster, hvor antal elementer i den er 0, det var ikke godt. Så der både ud af vejlukken og bare returnere den her. I det tilfælde vil man så nok gøre et eller andet aktivt, men der findes der rigtig mange heuristikker. En mulighed er, okay, nu er en cluster tom. Hvad for et punkt ligger længst væk fra nogen centroider? Lad os prøve at starte med en ny cluster der. Men det er mange forskellige heuristikker for det her. Her er jeg bare valgt at stoppe. Men ellers, nu har vi beregnet alle clusters. Det her kompakte udtryk, det beregner så de nye centroider. Hvad gør vi det? Ja, C, det er en cluster for hvert cluster, så det er en liste af punkter. SIP på stjerner på punkterne, det laver så en tool af to lister, nemlig alle x-værdierne og y-værdierne. Nu mapper vi min, så vi anvender min på hver af de her lister. Det vil være så, at det er den nye centroide, og det er en tool. Så for hver cluster genererer det her kompakte udtryk, den nye centroide for det her cluster. Så det er listen af nye centroider. Hvis centroiden er samme som det var før, jamen så er det ingenting, der ændrer sig, siger Lottes algoritme, så stopper vi. Ellers smider vi den bagerst i centroid, således at vi nu kan træne, at nu vi tager et skridt. Men det her, det kan i min algoritme, og det man skal overveje, det er, hvis det her nede sker, at den cluster bliver tom, hvad vil man så gøre? Hvis en cluster bliver tom, nogle løsninger der er, okay, vi kommer i et dårligt tilfælde, smid helt væk, start forfra. Anden der er, okay, nu er vi kommet så langt, lad os tage med, nu er jeg en tom cluster, lad mig tage et nyt tilfældigt punkt, og starte en ny centroid der, ny cluster derfra. Tredje løsning, det var, tag det punkt, der ligger længst væk. Så det var det tilfælde, hvor ting blev tomme. Man skal også huske, at processen behøver ikke konvergere mod en minimal distortion, så nogle gange gentage, selvom man konvergerer, gentage et vist antal gange, og tage den bedste løsning op til den. Så er der større sandsynlighed for, at man faktisk kan resonere noget, der havde en værdi, der tættere på den optimale distortion. En af de ting, man skal være opmærksom på, det er, at x og y-værdierne, her har jeg tegnet en plan. Det kan være, at alle x-værdierne, de dækker over et stort interval, hvorimod y-værdierne ligger tæt om et lille y-interval, for at kunne få både x og y-værdierne til at være have en påvirkning på resultatet, så man ofte skalere x og y-værdierne på en eller anden måde normalisere dem. Og der vil vi kigge tilbage på et par slides, at det hedder widening.
Men som sagt, CoMeans er en heuristik. Det findes nogle resultater. Jeg vil bare lige nævne, at de findes. Så hvis man virkelig vil finde noget, som er bevisligt tæt på den optimale løsning, ja, så kan man bruge det her K-++-algoritme, som bevisligt finder en løsning, hvor den forventede løsning her, den er højst 8 gange log af k fra den optimale. Stadigvæk langt fra den optimale, men man kan faktisk bevise noget matematisk om, at den løsning, man finder, er tæt på den optimale. Og K-++, hvad gør den? Ja, den tager, vælger tilfældig punkt, tager det punkt, der ligger længst væk, og gentager hele tiden finde en sensoide, som ligger længst væk fra det, man har valgt. Det giver åbenbart en god løsning. Hvis man er villig til at bruge mere tid, så det her er stadigvæk en heuristik, som måske kan tage lang tid, så findes det nogle metoder, som faktisk garanterer til at finde løsningerne vilkårligt tæt på den optimale løsning. Hvor tættere man kommer på den optimale løsning, hvor mere tid kræves det over, at man er villig til at bruge på at løse det her problem. Der findes der nogle referencer om det. Det er det typisk, man kalder polynomial time approximation scheme, så at man i på en mere tid altid kan finde en løsning, det er vilkårligt tæt på, men hvor tættere på man vil på den optimale løsning, på længere tid tager. Det er nogle teoretiske resultater i praksis. Ja, man bruger en heuristik. Sidste slide, der viste vi, hvordan vi selv laver K-means. Den findes også som standardmetode. Så i SciPy-modulet, der findes det clustering, VQ for vector quantification. Der findes nogle metoder, der hedder K-means og Bayesian. Så hvis man har nogle punkter i vilkårlige dimensioner, og skal klostre dem, og man er villig til bare at bruge K-means, jamen så er det nemt at importere metoden K-means her. Import K-means fra SciPy Cluster VQ. Det er det modul, man skal importere, og så har man metoden. Så kan man tage alle sine punkter, fortælle mig, hvor mange kloster du vil have, og så kan man bare K-means. Den finder de her blå punkter. Den returnerer så en tuple, som er centriderne for de forskellige clusters, og hvor god en løsning det er, så distortion. Så det her 0 heroppe, det andet, det er, at jeg kalder k-means, og tager centroids ud, det er nogle punkter, x, y, vi bruger igen zip til at lave det om til en liste x, y værdier, som jeg så kan plotte. Så det er super nemt at bruge k-means, hvis man har SciPy installeret. For at kalde det, så anbefales man altid at kalde white på ens punkter, således at alle koordinater har lige stor indflydelse på ens resultat. Og hvad er det white, den gør? Jeg vil ikke vise koden, det overlader til en opgave til jer. Men det, den gør, det er, at den tager hver dimension, så punkterne, det er d-dimensionelle punkter. I planen var det så d lige 2, men det er d-dimensionelle punkter. I hver dimension, der skalerer vi det med en bestemt faktor, så vi finder et eller andet tal, vi kan gange på alle y-værdierne for eksempel. Så vi skalerer dem, og det tal, vi skal gange med, det skal være noget, der sikrer os, at variansen den bliver 1. Så vi skal gange x'erne op, således at det her tal det bliver 1. Og hvad er variansen? Ja, det er et eller andet med de forskellige x-værdier minus gennemsnit. Så vi skal lige dividere med n bagefter. Men de her tal, de skal skaleres, således at det bliver 1. Og det er faktisk meget nemt. Man finder ud af, hvad er variansen, der er aktuelle nu, hvilke punkter, og så ud fra det tal, kan man så beregne, hvad man skal gange med ved en simpel form. Det overlader jeg til en opgave til jer. Men det sikrer så, at alle koordinaterne vil have den samme varians, og så får de alle sammen indflydelse på, hvordan clusteringen ser ud.
Hvis variansen i en dimension er 0, jamen det betyder så, at den her dimension får slet ingen indflydelse på, hvordan clusteringen bliver. Som sagt, SciPy, der findes der en clustermetode, K-means. Hvis man bruger det bibliotek, der hedder sklearn i stedet for, så sklearn, de har så et modul, der hedder cluster, der findes der rigtig mange forskellige clustermetoder. Så her er der 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 forskellige måder at clustere på. Og det her, det er sådan K-means-metoden. En variant af det, som hedder minibatch. Men her kan man så se forskellige typer input. Vi har to ringe og punkter. Ja, hvis vi skal klodse dem med to punkter, afhængig af, hvor de er nærmest på, jamen så de to punkter, de vil give anledning til en bisector på en eller anden måde. Og så man vil, kan ikke undgå at få et billede til at se ud på den her form. Der kunne faktisk godt være, at man er interesseret i at finde løsninger, hvor dem, der ligger den yderste ring, det er et kloster, dem, der ligger det inderste ring, er et kloster. Men det kræver så oplagt, at det man minimerer en anden form kostfunktion, end det k-means den bruger. K-means, to buer, ja. Clustering i k-means, det er to. Det bliver altså bare noget adskilt af en halvplan. Der er der andre metoder, der løser det pænt. Så k-means er bare en måde at clustere på. Der findes rigtig mange sklearn, der får dem stillet sig rådet direkte. Men det her, det var et kort eksempel på et datamining emne, nemlig clustering, illustreret ved hjælp af k-means. Hvis man vil vide mere om datamining algoritmer, så har jeg her nogle links til forskellige top 10 algoritmer inden for datamining. De forklarer i grove træk, hvad de forskellige problemer er, de løser, og de underliggende bliver.